velkommen til den her video. Så i den her video, der skal vi lave en I træner lidt igen, og det her det er hashtag 8. Og vi skal lave endnu en, fordi det følte jeg bare lige for sådan, at det var den sidste video også lagde op. Men der var, altså jeg synes faktisk, det var så mega hyggeligt at bare sætte mig ned og træne løb, mens og så bare have det mega nice og træne løb og alt det der. Men der kommer selvfølgelig snart andre videoer også. Men lige nu, der er det sådan, jeg føler sådan, det er søndag i dag, og jeg kunne lige sætte mig ned og lave en video. For jeg vil gerne i gang igen, fordi jeg har ikke været så aktiv på det seneste. Og det er ikke så godt, fordi jeg elsker at lave videoer sådan. Men jeg vil helt klart gerne lave videoer til jer, og jeg er knoklet for det, så. Men ja, jeg skal snart have en ny hæs, og så vil jeg snart filme der, for jeg har sådan. Der er begyndt at filme alle, siden jeg købte det, så det er super at min første, jeg købte min fjordhæs sammen med jer. Ja, så det er jo super, at jeg bare har købt super hæster. Også, jeg har en playlist, der hedder Køb hæster, der ligger alle mine alle videoer derinde. Der kan I da lige kunne se, hvor mange hæster jeg egentlig har købt siden med fjordhæsten. Og jeg har også en del hæster før fjordhæsten, så det er jo, fordi fjordhæsten er mig først i level 16 eller sådan noget. Ja, det var det, og jeg er jo level 20 nu, så det er 4 level siden, så det er jo super. Men det er sådan over et år, så du kæmper frosmetik, og der er vildt mange af jer derude, der sådan, at når jeg møder jer på start, så er jeg sådan, oh my god, kan du ikke hente frosmetik, jeg elsker dig alt muligt, og jeg bliver så sødt, for jeg hader selv frosmetik, sådan, eller jeg hader det ikke, men det er i hvert fald ikke lige en af mine favoritter, kan man sige, men den er i hvert fald rigtig sød, og jeg elsker den lige, men ja. Men lige nu der træner jeg okay meget, fordi at jeg har der med, at jeg vil ikke have min fjerde fysik. Ja, min hæst er trænet, og de er overhovedet trænet, fordi jeg har pause, og der fik jeg lidt pause, det er super. Og nu når vi snakker om breve, der er rigtig mange af jer derude, der sidder og skriver breve til mig om, at I elsker mine videoer, og det gør mig vildt glad, når jeg læser dem. Og så er der også rigtig mange, der spammer mig med, at de skal møde, og jeg vil selvfølgelig gerne møde jer alle sammen. Men jeg føler mig presset til at finde et bestemt tidspunkt at møde dem, så jeg, der er mange gange, jeg prøvede at lave et bestemt tidspunkt, og jeg havde sådan, det kan jeg godt, der og sådan. Så valgte jeg med noget andet, og så kunne jeg komme på, og den person har bare tænkt, okay, hvor fanden er det? Så derfor, det der tidspunkt, der, det kan jeg ikke sådan lige sige. Hvis I møder mig, så vil jeg selvfølgelig gerne snakke med jer, hvis der er sådan, selvfølgelig, det er overhovedet ikke det. Og det er sådan, altså, jeg vil også gerne svare jeres breve, og hvis I gerne vil møde sig og blive venner, så kan vi også gøre det. Men det er også bare det der med, at vi er inde i samme tid. Men det er der også stort sagt chance for. For nogle bliver ude og spiller meget, og så nogle bliver ude og spiller lidt. Og så er der også bare lige, hvor jeg er, og som jeg er mest i stik eller træner, så det er sådan, ja, det er jo super. men i hvert fald, så er det jo, altså, det er ikke, fordi jeg ikke gider mig ud, men jeg vil også sige, hvor man så slip prævene. Fordi at I bliver ved med at spørge om, hvad klokken er, som jeg tager for. Hvis jeg svarer på den første, så synes jeg ikke, det er sådan noget værd, man bliver ved med at spamme mig. Men det er selvfølgelig en sød tanke, jeg håber, at der intet var med, og det er sådan, det er så sødt, at I gider følge med her. For vi har allerede fået 643 følgere. Det er helt vanvittigt. Det må jeg virkelig sige. Det er vildt fedt, at I er derude gider at følge med, især hvad jeg laver og mine videoer, og er I overhovedet sådan, de er gode, fordi jeg vil nok ikke sige, at de også er gode med mine videoer med dem. Det skide gør det sindssygt godt. Og i dag er det søndag, og der er mega meget sne udenfor hos os. Jeg ved ikke, jeg. Men min hund, den er jo kun et år, så den har aldrig mødt sne. Så vi blev så ude i sne i går, hvor den hoppede op efter sne, og det var mega sødt. Kan jeg godt forestille, at der var sådan en lygtepæl, og så kunne hun se sneen. Og så hoppede hun så op efter, at hun spiste dem, og så gik vi så ud igen senere. Hvor vi så skulle, hvor vi så kastede sne, og hun løber efter det og spiste alt muligt. Og så var der kommet ekstra meget mere sne i dag. Så vi besluttede så, at vi gik ud, og min mor ville sådan skrabe sne, og jeg ville sådan kaste rundt med snebold. Og hun sådan faldt bare, fordi hun løb efter sneen, jeg kastede. Og hun synes virkelig, det er sjovt, sneen, så det er jo super. Har jeg også synes sådan, hvis I har en hund eller en kat, jeg ved ikke, om katte går udenfor sne, det gør jeg sikkert. Men har jeres hund det heller ikke set sne nu, eller har han skal lige prøve det sådan først, og hvordan sådan reagerer, det kunne være mega fedt at vide, fordi jeg elsker bare næsten hunde, jeg er et rigtig hundemenneske her. Jeg er også rigtig stor fest, men katte, det er sådan, jeg kan godt lide katte, jeg kan godt lide klappen, men jeg tror ikke, det er det, jeg vil gøre, men det er da siden nok. Ja, nu skal vi tage det her løb. Men det var det, jeg gør. Nå ja, og så er det det der, jeg har lavet sådan en lille jul,
venner. Men der er noget på deres syge afsnit. Og så fik jeg lidt en genial idé med, at jeg måske kunne lave en julefortælling og lægge den op sådan. Men nu er jeg lige kommet til at gøre, at vi kan have det, for der kommer snart sne, og det ødelægger hele fortællingen. Næste år, der er jeg helt sikker på, at der kommer nogen. Så har jeg, hvad hedder det? Jeg har bogstaveligt talt hele sommeren til sådan noget. Men jeg skal nok gøre mit bedste for, at der kommer nogen til næste år. Men det er bare det der med, at jeg har ikke været til det. Jeg går til syvende nu, og det er sådan, at jeg går til vand, jeg skal bryde, jeg har en lektie på. Jeg når ikke så mange lektier, fordi jeg har virkelig mange lektier på. Jeg har en uger, der har jeg valgt, at jeg skal have lidt sværere øl, fordi jeg godt synes, at jeg har en underklassisk test i stedet for. Og der er så mange hører, men altså, det er sådan, at jeg gør lidt noget i stedet for, at jeg laver videoer og aktiver. Jeg har jo sådan tre kanaler. Jeg har den her, og så har jeg en familie, som er liggende i beskrivelsen, og kommer til sådan her video. Og så har jeg også en Sims, og jeg prøver at lægge sådan her video på YouTube. Men den er ikke så normal, som jeg har været med den. Jeg vil selvfølgelig gøre mit bedste for det, fordi jeg også lige glemte den. Den er ikke så stor, som den er, fordi jeg har lige været inde sådan at kigge på min sand, hvor mange visninger jeg har fået. Altså, jeg har kun haft den her pind i 2 måneder. Og jeg er aktiv hver uge. Jeg har en video til hver uge. Hver til at tage en video. Men i hvert fald, så nu har det så. Jeg har simpelthen lige at kigge på min stats, hvor mange visninger jeg har fået på de her 2 måneder, og jeg har allerede fået 2.000. Og det er jo mega sjovt, at jeg ved en del af jer ude, fordi jeg er med, og det er så taknemmeligt, at jeg er mega, mega fedt. I støtter mig som en kanal, og derfor kan jeg også støtte mig ud. Og derfor håber jeg også, at du vil støtte mig selvfølgelig. Jeg er aktiv, det er ikke sådan, at det kan jeg være fokus på. Jeg laver videoer, så det kan jeg også følge for det. Men en af mine venner, hun skal måske med på det. En anden med min veninde, og lige nu, hun er ikke udfordret. Og hun er kun aktiver, så det er super. Men så har jeg en anden veninde, der lige er sådan lidt strengt. Jeg skal være træt til september, så hun kunne godt tænke sig at komme. Men hun skulle klare mit mor, men det kunne være meget fedt, fordi hun vil have sig til at lave en YouTube-kanal, og til at lave en YouTube-kanal, og til at lave en YouTube-kanal, og snakke lidt den her religion. Men som jeg kan høre, så er der sådan musik inde ved den her i dag. Så noget last clip, jeg ved ikke, hvad der er på lige nu. Men jeg ved, at jeg sætter musik ind, så det er jo bare super, ja. Men min computer, den er ved at dø, så jeg skal lige hurtigt stoppe det her klip, og så vender jeg tilbage sådan lige om 2. Jeg ved ikke, om jeg kan se det, men min skærm bliver lyset igen. Altså for mig, så bliver det sådan, at min computer mig strøm, som det der. Den har leveret det! Ja. Men når det er sådan strøm, den er sådan, når man strøm, så går den sådan en mørk skærm, jeg ved ikke, om jeg kan se det. Jeg håber ikke, at det er sådan lidt øl, men så ved jeg ikke, hvad jeg snakker om her. Videre! Okay, men hvad var det, jeg gerne vil snakke om? Nå ja, det er Simmer. Men så skal den nok hedde A.J. Simmer, eller J.A. Simmer, eller sådan noget. Men jeg håber, jeg har... Jeg skal snotte, mand. Og jeg var klam. Men i hvert fald, så er det sådan en opdatering for mit liv, hvad jeg skal gøre. At jeg nok skal gøre mit bedste for at være aktiv her og sådan. Primært, det kan være, at der er mange, der sådan tænker, at jeg nok er mest aktiv for NRP. Men det er også fordi, at hver tirsdag, der er jeg nede ved Penny, sådan der har jeg fri 12:15, så derfor er jeg hurtigt nede ved hende, og sådan. Og så skal jeg faktisk ud senere, for jeg må ikke ud selv heller ikke. Jeg skal være nede. Jeg sidder sammen med mine mega gode veninder, og så venter jeg til sekund 3, så jeg kan godt se, at jeg har ret god tid til at lave videoer. Og så, jeg laver til min dag mig i stallen, hvad hedder det, i om tirsdagen, så har jeg god tid til at redigere tidligt og sådan. Og jeg har heller ikke tid til at redigere min Q&A, jeg har lavet inden min anden op i min kanal nu. Ja, det er selvfølgelig, at jeg har tid, altså.
så overhovedet ikke, men det vil jeg gerne. Og så laver jeg også nogle gange video. Jeg tror, jeg skal lave video i dag, så det er sødt, mig selv. Jeg har lavet en afsøgning i en interview. Og jeg kan lige en tjekke på faktisk. Det er rigtig smart. Hvis jeg kunne finde mig på Instagram, så synes jeg, at lige skulle gøre det. Fordi du har, så kan du være med til, hvad jeg skal lave af videoer inden min anden pindekan. Og så lader jeg et opslag op i går, når jeg også spørger, om vi skal lave en, hvad hedder det, en, om vi skal lave en, en af de der, en dem af standen eller en brochurevideo. Og folk har sagt, en dem af standen 53% og faktisk har dressurvideo 47%, så det er jo bare super. Og så kan jeg også lige ned og se, hvem der stemmer sig. Okay, der er 9, der har stemt på dem af standen, og der er 8, der har stemt på dressurvideo. Så ja, det er jo super. Men det er i hvert fald, det vil gøre mig mega glad, hvis I gør ind og gå ind og hjælpe mig også. Bare fordi jeg har spurgt, om der er nogen, der vil sende mig udfordringsvideoer på hest inde på min Instagram, så derfor kan I også lige gå ind og sende nogen der. Så nogle, der må ikke bare springe, fordi ja, sådan noget må jeg ikke, fordi hun har spat og sådan, men helt respekt til det, jeg har, jeg er heller ikke lige den bedste spring. Ja, når vi snakker om spring, så har jeg også en video inde på Anja og Penny, hvor jeg prøver mit første sådan spring, eller hvad man siger. Jeg skal trage over et bum, kun et trage, og hun springer som en kenguru, altså over, og ja, det gik også for sin startbillede. Og det var faktisk, jeg nogen til at springe på hende, og det var mega griner. Jeg håber, at Tænke. Jeg tror ikke, der er med mere at sige lige nu. Min hæsten nok har med level 8 blevet her i det her opgave, så det er jo bare mega ærligt. Du har øjnene fulde. Ej, for sjov, venner, jeg har med dig. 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 Jeg håber, at I når mig. Det går godt, det her. Det er ikke en video, vi har med dig. Skriv lige noget, som tager, hvad er det næste video, vi skal gøre. Næste butik skal være. Kan du være? Husk, at du allerede finder, så gør den kom til video, og husk også at like den her video, så jeg ved, at du gør den her flere afsnit, og det skal vi bare have med til. Og indtil da, så vil jeg bare have skide godt.